Vi glæder os meget til at åbne dørene på lørdag til KS, kunstnernes sommerudstilling. Det er blevet en meget smuk og vellykket udstilling i år, synes jeg. I lang tid der var vi meget i tvivl på grund af coronasituationen, om vi overhovedet kunne gennemføre KS i år. Så det er en ekstra stor glæde, at det er lykkedes. Der er omkring 1000 værker, der er blevet sendt ind, og af dem er 78 værker blevet antaget. Og jeg synes, kvaliteten har været usædvanligt høj i år. Så alt i alt en meget vellykket udstilling. Og den er jo mangfoldig, meget afvekslende, som altid. Men som noget særligt, så kan man måske understrege, at der er mange ting på væggene i år. Mange smukke billeder, malerier og tegninger og grafik.